Goddag og velkommen til Thorkilds Hjørne. Denne gang er det jo en årsafslutning og en juleafslutning, og man kan sige, at 2024 har været et begivenhedsrigt år, ligesom 2023 og alle de andre år. 2024 har været kendetegnet ved, at vi har prøvet at styrke jeres arbejde i afdelingerne, og jeg har været ude at besøge en del af jer, og det skal jeg også i løbet af 2025. Det har været rigtig hyggeligt og godt at se jer derude, og jeg har været glad for alle de input, jeg har fået. I 2025 der er den store begivenhed jo kommunalvalget, og dermed også nedsættelse af nye handicapråd. Det bliver spændende, og vi er ved at gøre klar til, at vi sammen kan lave en stor indsats på det, sammen med jer, sammen med medlemsorganisationerne, og også gerne sammen med de lokale politikere, der interesserer sig for handicapsagen. Og så er det jo også 2025, vi skal have repræsentantskabsmøde. Det glæder jeg mig også til. Vi skal blandt andet have vedtaget en ny strategi og handlingsplan. Det bliver I også involveret i. Så 2025 står for døren. Jeg vil gerne sige tusind tak for samarbejdet i 2024, og jeg ser frem til sammen med jer at kunne gøre nogle forandringer i 2025. Det er op ad bakke, men det er ikke umuligt. God jul og godt nytår, og pas nu på øjne, ører og førlighed. Tak for mig.